GoBoat, det er bæredygtig bådudlejning. Vi kan se bådene her rundt omkring os, og det er dem, vi udlejer i København. 2 forskellige steder. Lige nu der står vi på Islands Brygge, virkelig flot her. Vi er også i Odense, vi er i Aalborg i Danmark. Vi kommer nok til at være flere steder. Det GoBoat egentlig går ud på, det er, at man sætter sig i en båd. Der kan være plads til 8 mennesker i båden, og man sejler selv. Altså man styrer simpelthen selv, som man kan se på styrepinden. Og når man så skal ud og sejle, jamen så sejler man jo rundt, som man har lyst til, og tager ud og ser på byen fra vandsiden. Og det er på mange måder en lidt eksotisk oplevelse, fordi man har set byen rigtig mange gange op fra land af, men når man ser den fra vandet, så er det bare en helt anden oplevelse. Altså fremtiden er lys for GoBoat, helt klart. Der er masser af potentiale. Vandet er stort, og vi taler ikke bare Københavns Havn her, vi taler alle mulige havne. Det vi gerne vil i GoBoat, det er jo at hjælpe havne med at gå fra det industrielle til det rekreative. Vi vil jo godt sige, at vi har i hvert fald været med til at skubbe på her i København. Det har vi også gjort i andre byer. Og det vi egentlig taler med, når vi taler med kommuner og havne rundt omkring i verden, så er det meget det, som de også efterspørger. Altså, vi sørger jo for, at der kommer folk ned her og bruger bådene. Så kommer der folk ned i havnen, og så sker der det, at folk nyder det. Og så kommer der andre til, altså partnere, restauranter, events på vandet osv. Når man er gæst hos GoBoat, så er meningen jo, at det bare skal være, man skal ikke tænke over andet end bare at gå ud og hygge sig. Og det har vi jo en masse sofistikerede systemer bagvedliggende, både IT, arkitektur og materialer. Alt det der, det er noget, som vi laver bagvedliggende. Og det er det, som vi i partnerskab med blandt andet Wonderful Copenhagen har udviklet på. For GoBoat har samarbejdet med Wonderful Copenhagen og alle de partnere, der er i projektet, været guld værd. Vi har simpelthen forbedret vores slutprodukt, fordi vi har fået input fra de forskellige, og det har simpelthen gjort, at slutproduktet er bedre. Det er godt for os, det er godt for vores gæster, men det er også godt for alle andre parter her rundt omkring i havnen, fordi vores webapp, det er det, der er vores produkt, der inkluderer vi rigtig mange forskellige andre parter spillere her i havnen. Så hvis man er derude, og man overvejer at være partner eller samarbejdspartner i et projekt som det her, så kan jeg kun anbefale det.